Invester i din frihed og få råd til dine drømme. Boost din opsparing med Investeringskonto Fri. Investeringskonto Fri er en ny, effektiv måde at spare op. I stedet for renter får du afkast fra investering i aktier og obligationer. Det kan booste din opsparing betragteligt. Flere og flere danskere investerer deres opsparing, men det kræver tid og viden, for det kan være temmelig kompliceret. Med Investeringskonto Fri bliver dine penge investeret helt automatisk, når du overfører via net- og mobilbank. Opret en investeringskonto fri hos din rådgiver, og lad trygt og roligt pengene arbejde for dig. Resten klarer vores eksperter. Kontakt din rådgiver og kom hurtigt i gang.